mig høre jer sige uh. Er I klar? 3, 2, 1, og værsgo! Fantastisk mennesker, jeg overhovedet kunne finde på at tilbringe en fredag aften med. Tak skal jeg have. Har I fået hørt nogle af de nye sange? Det var sgu positivt. Vi skal jo vi skal spille nogle stykker af dem på jer i aften. Fuck you! Yeah.